velkommen til X-Factor. I dag der skal vi så se, hvilke nogle lærere, der har X-Factor, om der er nogen, og de kan komme igennem det her meget, meget hårde panel. Vi skal lige ind og sige hej til nogle af dem, der har ventet hele dagen på at komme foran dommerne. Kom med her. Må vi høre dig? Ja. Har du været en lang dag? Ja, efterhånden begynder det at have været mange timer, man har ventet, ikke? Ja. Er du spændt? Ja, meget, rigtig meget. Jeg begynder faktisk at være lidt nervøs, ikke? Ja. Men altså, jeg tror på det. Altså, jeg ved, jeg har X-Factor som lærer, ikke? Så vi må se. Jeg tror lige, jeg skal herover. Hej. Hvad hedder du? Hej. Det er mig, der er med. Okay, ja. Du har også ventet hele dagen. Ja, det... Har du hørt, hvordan det er gået for nogle af de andre deltagere også? Jeg tror, det er gået dem rigtig godt. Ja. Hvordan tror du, dine egne chancer er for at komme videre? Forhåbentlig gode. Jeg tror, der er god karma her i dag. Jeg kan mærke det. Ja. Held og lykke. Tak. Hej. Hej, hvad er dig? Hvad hedder du? Jeg hedder Lene. Og hvad vil du undervise i? Jamen, jeg vil gerne undervise i spansk. Og jeg vil især gerne tage fat på verberne, fordi det er utrolig vigtigt i et sprog, at man kan verberne. Det er det, der får et sprog til at fungere. En af de ting, man skal lære, det er f.eks. endelserne på verberne, som I kan se her. Og for ligesom at imødekomme læringsstilen, så har jeg lavet en lille sang. Ja. Se, du kan ikke huske den? Vi skal synge en sang, den er ikke så lang. Det er verber, vi taber i nutidens form. Og så er vi lige med her, ikke? Hablo, habla, sabla, og hablamos, hablais. Og til slut kommer hablan, første bøjning er slut. Ja, tak. Tak. Det gør jo ikke noget med mig. Jeg kan godt høre, at du kan et eller andet, men jeg synes, din timing, den er lige... Jeg gider hjem og skulle sige nej. Ja. Er jeg helt uenig. Jeg synes simpelthen, det brænder lige igennem. Altså jeg vil sige, havde jeg lært sprog på den måde, altså verden var åben for mig. Det er der ingen tvivl om. Altså det går lige ind. Jeg synes, det er så flot. Jeg må sige, som det er, Malene. Det rører det ikke herinde. Det gør det. Men på den anden side, du har et eller andet. Okay, du får min stemme. Du er godkendt. Yes! Ja. Næste. Det er så. Hvad vil du undervise i? Jeg vil undervise i penge. Okay. Ja. Værsgo. Okay, tak. Det er på tavlen. Ja. Scene, Okay. du Søren. Godt. Vi har et modelsamfund her. Ja. En ø. Og der er to mennesker. En A og en B-mand. Og ham her, han er korndyrker. Og ham her, han er tvilling 1%. Sådan en. Så, det er det. Så, og så lægger han væk her, og så de bytter hele tiden, så de begge to får begge dele. Ja. Så sker der det, at hønen får influenza, fugleinfluenza, og går ned, sætter sig, lægger sig, kan ikke lægge æg, ingen produktion. Så har vi et problem, fordi han kan godt lide æg, og han er jo lige før død sult, fordi hvis han ikke har nogen æg, så har han jo heller ikke noget at købe korn med, så kan han hverken få æg eller korn, så dør han. Okay, altså... Ja. Altså helt ærligt, jeg forstår det bare slet ikke. Det er fandme det bedste, jeg har hørt lang tid. Jeg forstår det ikke. Det kan jeg lige så godt sige. Jeg forstår det simpelthen ikke. Det er fordi, du ikke forstår det. Du har jo ikke en skid begreb om det, Men hvis jeg ikke forstår det, altså... Det er jo Det er lidt kunst på billigere, højt den jeg plan. plejer at have. Jeg tuder meget sjældent. Men det her, det er bare... Det er stort. Godkendt. Godkendt. Hvad siger du? Godkendt. Det rører sgu ikke med mig, det der. Jeg er sgu ked af det. Jeg må give dig et nej, altså. Det var det. Dagsbelejende, men... Ja, hej. Hvad hedder du? Hvor kommer du fra? Jeg hedder Inge Frederik Jacobsen og kommer fra Østerbro. Velkommen til. Tak skal du Hvad have. er du præsenterer for os? Altså, jeg vil gerne præsentere noget grammatik, og det skal være ejestedord, fordi det ved jeg, det er der rigtig mange, der har problemer med. Og jeg vil gøre det på sådan en lidt anderledes måde, fordi jeg har lavet en sang, som I måske kan gætte, hvad det er, der har lavet. Men alle de ord, hvor det står med rødt, det er ejestedordene. Er I klar?
Okay. As the years they pass us by, we stay young in each other's eyes. And no matter how old we get, it's okay, as long as I got you, babe. Og så kommer det. 'Cause your love is my love, and my love is your love. It would take an eternity to break us, and the chains of air, Mr. Skal vi sige stop? Skal vi sige tak? Hold us. Det er så typisk for danske gymnasielærere, at middelmådigheden er det karakteristiske træk ved undervisningssituationen. Har du ikke mere at byde på? Du sidder og spilder vores tid. Det er middelmådighedens Danmark, og jeg er træt af, at middelmådigheden dominerer. Sæt dig ned, Blackman. Det var skide godt. Du er en superstjerne, er der. Det var rigtigt. Du kom rigtig ud over scenekanten. Du får helt klart et ja for mig. Jeg vil sige, det er omkvædet. Det rykker virkelig. Man lærer jo noget. Det er fantastisk. Jeg synes, det er visionært, og det er flot, og det er nyt, og det er super godt. Ja, velkommen til Bilka. Du er godkendt, kan vi høre. Vi ses. Ej, hold nu op. Yes! Tak skal I have. Kom så. Kom så. Yes! Hvor er det godt, Frederik. Jeg kan se dig videre. Ja. Yes! Hvordan er det så på alle gadehjørnerne og spille? Ja, hvor er det stærkt gået, mand. High five! Jeg skal lige høre, hvordan føles det? Jamen, det føles bare så godylfedt, altså. Det er bare så godt. Så fik du skålen eller Blackman? Ja, det gjorde jeg endelig, ja. Han var ikke vild med det, men han blev nødt til det.